god tid. Vi skal ud af banken. Og jeg tror, at jeg skal spille ud og se, hvad der foregår, fordi det kan godt være, at der var... der bliver vinket. Jeg er inde. Nej, jeg er ude. Jeg har tasken med. Og der kommer så politiet. Hvor heldig kan man være? Hvilken tegning? Hvis der er nogen, der har fundet en fysisk rangske på skiten her, spilbaren kommer til ikke, at alt det er, som det skal være. Det betragtning af, at man har røvet en bank, det er ikke fordi man virker til at have voldsomt travlt, når der kommer videre, men på den anden side, bare med en lille vejstegn. Der er ligget sejlers, armen er løftet, man flygter cirka 15 km i timen fra politiet.